Der var på efterskolen, så jeg var hovedpersonen i kæmpestor musical, og det var skidegodt, og det var pisse spændende, men vi havde haft sådan en uge, hvor vi havde arbejdet rigtig, rigtig meget. Men så samtidig, mens vi forberedte os på at skulle lave en kæmpestor forestilling, så skulle vi også gå i skole. Det vil sige, at vi skulle op og have dansk og engelsk og matematik hver morgen, før at vi skulle øve, hvor vi så øvede til klokken 10 om aftenen hver dag. Så det var meget lange dage, og så havde jeg arrangeret og skulle, dem som jeg med nogle af de andre skuespillere, så skulle vi ud og vi skulle protestere. Så vi løb fra vores undervisning, og så løb vi ind til alle de andre klasser og sagde, at alle dem, der havde musical, de skulle ud, og så endte det med, at vi ikke var særlig mange. Det var faktisk kun os, der havde startet det, der turde løbe ud. Og så sad vi på et tæppe udenfor og demonstrerede, at vi ikke gad at have undervisning, mens vi øvede til vores musical-forestilling, og så fik vi en masse skæld ud.